Jacqueline er rejst til Tyrkiet. Tyrkiet er fantastisk. Ikke også, mor? Solen skinner hele året. Hvorfor opdrager du ikke de drenge i stedet for at skælde ud på den lille? Det er ikke et arbejde for små piger. De tynde spaghetti er bare noget af det sygeste griner. Nå nej, jeg er da heldigvis ikke en tøs. Og mine brødre, de er fuldstændig udknaldet. De er simpelthen for meget. Nej, men hvis... Ja, hvis min røv var spids. Og fyld med chokolade. Men hvis man klapper ballerne, så bliver de ganske flade.